mangler vi altså bare at se highlights fra dem, der sluttede på ligaens førsteplads. Det er selvfølgelig de blå og gule fra Brøndby, som har set rigtig, rigtig stærke ud her i slutningen af sæsonen. De mødes altså FC Midtjylland. Og her kommer Fredberg på 1-0. Midtjylland-mandskabet var også meget, meget... De tog det meget stille og roligt inden opgøret her. De var sikre på at gå videre til playoffs. Og så var det Klinke, der kom i aktion, og Brøndby holder nu fast. Og kommer der til at være meget snak ude på de kanter. Hvem skal spille til finals for Brøndby? Altså videre som nummer et for gruppespillet. Spændende at se, hvem de skal møde til finals. Det bestemmer de jo, for de slutter vandt. Så det er dem, der kommer til at bestemme, hvem af de fire hold, der vinder til playoffs.